Hey, Nikolaj fra Rocketcast her. I dag tager vi et kig på et Anker Astro E5 eksternt batteri. For der var jo en gang, hvor vi kun skulle oplade vores mobiltelefon en gang om ugen, men det er sjældent tilfældet længere. Heldigvis findes der en løsning på den udfordring, og det tager vi et nærmere kig på nu. Anker Astro E5 er et mobilt batteri, som er ment til at have med på farten, til når alle dine mobile devices, må jeg hellere sige, mangler lidt ekstra power. Vi suser den her video igennem som en god gammeldags unboxing og kigger hele vejen igennem fra yderst til inderst, hvad pakken indeholder. Hvis vi kigger på bagsiden, så er der forskellige forslag til, hvad man kan oplade på det her produkt, blandt andet mobiltelefoner, kameraer og tablets, såsom for eksempel en iPad. Så er der nogle specifikationer i forhold til, hvad produktet vejer, som er 316 gram. Der er nogle dimensioner på det, og så er der blandt andet også, hvilket outputs det har. Og det kommer vi ind på lidt senere. Når vi tager det første sleeve af, så indenunder gemmer der altså nærmest, kan man sige, endnu en pakke, som man kan prøve at se, om man kan få åbnet også. De byder velkommen og siger thanks for choosing Anker ind i pakken. Og der har vi så batteriet, og over til venstre har vi sådan en lille pose i 24 karat nylon og en lille ledning til at oplade batteriet med. Og nedenunder lidt instruktioner der. Ja, der er den første arbejdsskade lige der, du. Så var der ikke mere den kasse. Selve hovedpersonen der, batteriet, lader vi lige lægge lidt, og så kigger vi på resten af indholdet. Hvis vi tager det første stykke papir, for det er jo altid det svære, det er, skal man læse, eller skal man ikke læse det papir, de sender med. Og det er egentlig bare noget kontaktinformation. Om man er glad eller man ikke er glad, så kan man så vælge at ringe eller skrive til dem. Eller connecte på Facebooken der. Og husk at dele ens oplevelser på Amazon, hvis man har købt den der. Så er der en ledning til at oplade batteriet med, en helt almindelig USB til micro USB ledning. Instruktionsmanualen fortæller lidt om de tekniske specifikationer, og så er der også lidt hjælp til, hvordan man monterer et USB kabel og et micro USB kabel, hvis der skulle være nogen tvivl der. Den herlige nylonpose kan man så bruge til at have sit batteri i og sine ledninger, og det er jo sådan set ganske udmærket, så er der styr på det. Hvis vi skal tage et nærmere kig på Anker Astro E5, så er der to porte og et display, og så sådan en knap der, og så er der sådan en indikator med fire prikker, og de signalerer hver 25% opladning. Det vil sige, at hvis de alle fire lyser, så er det 100%, og hvis der kun er en lampe, der lyser, så er der 25% eller under 25% strøm tilbage. Men lad os prøve at tage et tættere kig på de porte, der er på Anker Astro. Vi kan lige ane micro-USB-porten her på siden, men lad os prøve at komme lidt tættere på. De to USB-porte på henholdsvis 1 ampere og 2 ampere, og så en lille overraskelse i midten, som vi kigger på lige om lidt. Og på siden igen, det her micro-USB-stik, som man bruger til at oplade batteriet med. Den store overraskelse, hvis man giver to tryk på knappen, så får man simpelthen intet mindre end en LED-lommelygte, som de i instruktionsmanualen lover kan holde over 700 timer, så der er lys nok i den i hvert fald. Når man skal oplade sit batteri, så er det lige så simpelt som at oplade sin mobiltelefon. Det er at sætte stikket i sin adapter, og så derefter ind i batteriet. Og så kører det mere eller mindre af sig selv. Det tager cirka en 9-10 timer at oplade batteriet fra tomt til helt fyldt.
Hvis vi prøver at kigge lidt på ydeevne i forhold til batteriet, så skriver de i deres beskrivelse, at batteriet holder 7-8 opladninger af f.eks. en iPhone. Måden jeg har testet det på er, at jeg startede ud med en fuldstændig afladt telefon, og så derefter har jeg sådan ladet efter behov, for det er meget svært først at skal aflade sin telefon helt, og så lade den op, og så kører den helt i bund igen. Nogle gange har man lige behov for at lade sådan lidt on the fly, andre gange så sætter man den i, når man går i seng og så videre. Så det har været svært at, sådan at sige, om det er, om jeg har fået 6 eller 7 eller 8 opladninger ud af det. Men fra jeg startede med en helt tom telefon, til jeg kørte batteriet flat, der gik der faktisk en hel uge, 7 dage gik der, og det er jeg ganske tilfreds med, så den får lige et Rocketcast klistermærke på også. Jeg synes, det er et super udmærket køb. Man kan også få den i sort, hvis man har lyst til det. Det var alt for den gang. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide en kommentar, give en thumbs up eller abonnere på kanalen, for der kommer mange flere videoer. Vi ses!